ISO 27001-standarden er grundlæggende god praksis for styring af informationssikkerheden. ISO 27001 er en overbygning med god praksis for jeres arbejde med GDPR. ISO 27001 er den legoplade, der udgør de grundlæggende forhold, der bør være styr på, mens ISO 27001 er klodser, der bygges oven på pladen for at få styr på GDPR-arbejdet. Mange, som ønsker et blåstempel i form af en certificering, har en del bekymringer, om det nu medfører for meget bøvl og bureaukrati. Vi hjælper målrettet vores kunder med at sikre enkle, effektive rutiner, som medarbejderne husker og benytter i praksis, frem for blot at stå i tykke procedurmapper, der samler støv på hylden. Courant har gennem mange år arbejdet med at forske i implementering af sådanne rutiner, så vi kan få det gjort effektivt og jordnært. Courant sikrer jer både bedre omdømme og bedre bundlinje.